Rikke Lindhardt, du spiller i Brøndby IF. Hvordan har I sådan selv oplevet efterårssæsonen? Hvad har lykkes, og hvad har lykkes godt, og hvad har lykkes knap så godt? Jamen, først og fremmest havde vi selvfølgelig set, at vi helst lå alene på den første plads her til sidst, men det kan vi selvfølgelig stadig nå at lave om på, og det er også det, vi bestræber os på. Og når det så er sagt, så i sommer mistede vi tre ret store profiler, Louis, Nico og Tavle. Og det har selvfølgelig gjort, at der har været nogle, hvad skal man sige, nye, der har skulle træde til og tage en anden form for ansvar. Og med det i mente, så synes jeg faktisk, at vi har været stærke sammen og gode til sådan at opbygge en ny form for sådan, eller nye former for taktiske sådan relationer, eller hvis man kan sige det sådan. Nu siger du også selv det her med, sådan at I gad godt have haft den her første plads selv. Og det er jo fordi, at jeg ved ikke, om I er vant til, men I er jo vant til at ligge i toppen. Altså, I har jo virkelig titler i bagagen. Du har selv været med til at vinde pokalturneringen i 18, og I vinder mesterskabet i 19. Nu går vi foråret i møde og et slutspil i møde. Hvad har I af forventninger til det? Jamen, vi forventer selvfølgelig, eller går efter at spille os videre i Champions League, som er det allerførste, der kommer. Og så selvfølgelig spille os videre i pokalturneringen og vinde den, og så blive danske mestre. Det er selvfølgelig det, vi går efter, og det, vi arbejder ud fra. Går efter guldet i det hele. Sådan er det. Det er jo ikke nogen hemmelighed, I spiller Champions League. I går godt nok glip af de to kampe, I skulle have haft i efteråret, men de kommer jo så forhåbentlig her i foråret. Kan du ikke prøve at sætte et par ord på, hvad der ligesom adskiller det at spille ligakampe fra Champions League-kampe? Jeg vil sige, at Champions League er meget større. Det er det største for mig, man kan opnå som hold. Og hele setupet omkring det og følelsen i maven op til Champions League er meget, meget, meget anderledes, end det er at skulle spille en ligakamp. Man prøver selvfølgelig at sætte sig op på nogenlunde samme måde, men der sker et eller andet ind i kroppen op til en Champions League-kamp, og altså internt på holdet også. Så det er bare kæmpestort, og nervøsiteten spiller også en anden rolle til Champions League-kampe, end den gør til ligakampe. Lad os lige holde lidt fast ved det her ved Champions League, fordi som sagt før, så skulle I have spillet to kampe den 6. og den 16. december, og på grund af corona er de så nødt til at blive udskudt. Den 10. der når I faktisk til Norge, men for så at vide, at I ikke kan få lov at spille den her kamp, og må så tage hjem igen, så vidt jeg i hvert fald bare har forstået. Vil du ikke prøve at sætte et par ord på, hvad det var for en oplevelse? Det var meget svært. Altså, vi vidste jo godt, det var en meget sådan uforudsigelig tid. Det havde vi jo oplevet inden, også fordi at altså, med andre kampe og ligaen, der blev lavet lidt om i sommer, så også nogle der ting. Så det var meget svært, og der var vi virkelig nødt til at stå sammen og vise, at vi var der for hinanden. Og der var der også plads til en masse tårer, da vi ligesom fandt ud af, at den kamp var aflyst få timer før kampstart. Så man havde ligesom nået at sætte sig op til kampen, og var faktisk rigtig klar. Vi var klar som hold alle sammen, og vi havde haft samtaler, individuelle samtaler. Vi havde haft den træningen før kamp, som er en ret vigtig træning, og det er der, man sådan mærker stemningen ordentligt. Og vi havde virkelig haft mulighed for at lade op og forberede os bedst muligt, til trods for coronasituationen. Så at få det at vide et par timer før kampstart, det var svært, og det var hårdt, men det var selvfølgelig den bedste løsning i sidste ende. Nu er det så sådan, at kampene har fået en ny dato og skal spilles, som det ser ud nu, den 7. og den 14. februar. Og der er jo under en måned til nu. Men hvad har det betydet for jer, at de her kampe nu først ligger efter jeres vinterpause? Jamen, vi har nok haft et lidt, vil jeg sige, et lidt hårdere løbeprogram og styrkeprogram her i ferien. Og vi har faktisk ikke engang haft ferie, men for at være klar. Det er selvfølgelig anderledes, at vi starter ud. Det er der jo ikke nogen, der har prøvet før, men at vi starter ud med at skulle spille to så store og vigtige kampe, uden at have
spillet ligekampe eller sådan haft den optimale forberedelse, men det gælder jo for begge hold, så det er jo lige på det punkt, men det er klart, at det er anderledes, og ja, men vi må gribe den, som vi kan jo, og så stå sammen. Jeg synes jo, det er enormt tydeligt at se, når man går på jeres sociale medier, at I er virkelig den her gode håndfuld, som virkelig, virkelig har det godt sammen. Og det tror jeg også, I har sådan holdet generelt, men der er jo selvfølgelig altid nogen, man klinger bedre med end andre. Ja. I virker virkelig, virkelig tætte. Og hvad betyder det at have sådan et forhold til sine medspillere, både på og uden for banen? Jamen, som du siger, så er vi virkelig tætte, og vi sparer meget med hinanden, både omkring fodbold, men især også privat. Og for mig, jeg kan jo kun snakke for min egen vegne, men der betyder det sindssygt meget at have nogen så tæt på, som jeg bruger så meget tid med i min hverdag, som ved, hvordan jeg har det, hvis der er, altså generelt, men også hvis der er sket små ting privat, eller så er det dem, jeg sparer med. Så det er sindssygt dejligt, det der med, hvis jeg kommer til træning og har en dårlig dag, som kan ske, at så der er nogen, som er klar over det og kan hjælpe mig op, eller ved, at jeg lige skal have lidt ekstra ros for noget, jeg laver på banen, eller hvad det nu kan være. Så at vi er der for hinanden og virkelig kan hjælpe hinanden, det gør jo, det gør også holdet stærkere. Ja, fordi hvordan på banen betyder det noget, at man kender hinanden så godt? Ja, det synes jeg, vi ved jo mere, hvad man kan klare, og hvordan man skal have tingene at vide, og altså det at stå sammen, det bliver bare, det går op i en højere enhed, når man kender hinanden bedre. Hvad skal en anden klub kunne, hvis du skulle flytte dertil? For mig ligger Brøndby faktisk ret dybt i mig, også fordi jeg var der i alle mine ungdomsår næsten. Og træningsintensiteten, sammenholdet, seriøsiteten, de store kampe, spil med Brøndby-logoet på brystet, altså alle de der ting, det er ikke noget, man får andre steder. Og det er næsten ligegyldigt, hvilken klub jeg nævner, det tror jeg ikke, man får andre steder. Så det skulle være, hvis glæden dalede helt sindssygt meget, eller hvis det var meget nødvendigt med et skifte til en anden klub. Men som det ser ud nu, så er det ikke det, jeg tænker over. Hvad er det, der fungerer så godt socialt i Brøndby? Og hvad er det, de gør så godt? Brøndby som klub, det er, som jeg også lidt har været inde på, bare et helt særligt sted at være. At spille med Brøndby-logoet på brystet og træne med Brøndby-logoet på brystet er noget særligt. Og der er en speciel sådan, hvad skal man sige? Der er bare en speciel tilgang til tingene. Altså, det er aldrig godt nok ikke at vinde titler. Det er altid det, man bestræber sig på. Det er også realistisk i Brøndby. Det er det, der er fedt, at det er ikke altid at drømme så stort. Selvfølgelig er det at drømme, og man skal præstere, fordi ellers så sker det ikke. Det har vi selv prøvet. Men det er realistisk, og alle går 100% ind for det. Både trænerstaben og alle omkring holdet og fans og især også spillere. Så der er noget i det der med en gang Brøndby, altid Brøndby? Ja, det må jeg sige. Det synes jeg faktisk, der er.